Velkommen til Præstens værksted, hvor vi er på besøg i Farsø Kirke, og sognepræst Niels Iver Juel vil fortælle os om teksten til tredje søndag efter trinitatis. Velkommen til dig, Niels Iver. Tak skal du have. Vil du begynde med at læse op af teksten? Ja, det vil jeg gerne. Alle toldere og syndere holdt sig nær til Jesus for at høre ham, og fariæserne og de skriftkloge gav ondt af sig og sagde, den mand tager imod syndere og spiser sammen med dem. Men han fortalte dem denne lignelse. Hvis en af jer har 100 får og mister et af dem, lader han ikke så de 99 blive i ødemarken og går ud efter det, han har mistet det, indtil han finder det. Og når han har fundet det, lægger han det glad på sine skuldre, og når han kommer hjem, kalder han sine venner og naboer sammen og siger til dem, glæd jer med mig, for jeg har fundet det får, jeg har mistet. Jeg siger jer, sådan bliver der større glæde i himlen over en synder, der omvender sig, end over 99 retfærdige, som ikke har brug for omvendelse. Eller hvis en kvinde har 10 drakmer og taber en af dem, tænder hun så ikke et lys og fejrer huset og leder ivrigt, lige til hun finder den. Og når hun har fundet den, kalder hun sine veninder og nabokoner sammen og siger, glæd jer med mig, for jeg har fundet den drakme, jeg havde tabt. Sådan siger jeg jer, bliver der glæde hos Guds engle over en synder, som omvender sig. Ja, i den her tekst der hører vi om toldere og fariæsere, og det er noget, vi ofte hører om i Nye Testamente. Kan du fortælle os noget om, hvad det er med de toldere og fariæsere? Ja, det kan jeg godt. Fariæserne, dem har vi tit et negativt billede af, sådan fra forkyndelsen, fra det, vi har talt om sådan i kirkelige sammenhænge. Vi synes, de er nogle rethaveriske mænd, der altid skal vise, hvor fromme de er, og hvor stærke de er i troen, og at det altid er dem, der er på den rigtige vej, og de står på steder og beder, som aldrig kan se dem. Men dybest set så er fariæserne nogle mennesker, der gerne vil leve Gud nær. De er oprigtige i deres tro. De vil gerne, de vil gerne tjene Gud i deres liv og i deres gerning. Der er bare sket det, at det er kammet over for dem. De er blevet selvoptagende midt i det hele. Og så er det blevet for meget. Det kommer til at handle om dem selv som person frem for sagen. Det kommer til at handle om, hvad de skal gøre, frem for hvad de har fået givet, og hvad Gud kan inspirere dem til at give videre. Tolderne, de kommer så til at stå som fariæsernes modsætning. Tolderne, de var en slags værnemager. De var gået i tjeneste for romerne. Det var sådan, at når man rejste ud af en by, så skulle man henvende sig ved toldboden, og så skulle man jo betale told af de varer, man havde med. Tolderne, de var forhadte, fordi de arbejdede for romerne. Det var ligesom værnemagerne under 2. verdenskrig. De var ulesete folk. Og samtidig så var de også gået hen og blevet uærlige folk. Fordi romerne, de var ligeglade med, om de krævede for meget told op, som de så kunne lægge til side til sig selv. Og den fristelse, den var der mange af dem, som ikke kunne stå for. Så tolderne, de havde et behageligt liv med et stort hus og tjenestefolk og dejlig mad hver eneste dag og alle livets bekvemmeligheder. Men de var alene, de var udstødte. Der var ingen, der ville gå i byen med dem. Der var ingen, der ville have del i deres goder. Der var ingen, der kunne lide at snakke med dem. Så det er provokerende for mange, når Jesus sidder til bords med tolderne og inviterer dem med i sit hjem. Ja,
Det var selvfølgelig provokerende, fordi hvis Jesus kom fra Gud, hvis Jesus var Guds søn, så er det selvfølgelig de mennesker, der mente, der levede Gud nær, at han skulle omgås. Det mente de i hvert fald. De regnede med som en selvfølge, at hvis Jesus kom ind i en by, så var det fariæserne, det var synagogeforstanderens hus, han skulle gå ind i og spise sammen med ham. Og han skulle samle alle de her mænd af ære i byen, som var oplært i loven og profeterne, og som kunne det på ryggraden, og som overholdt bedetimer og alting, og som deltog i synagogegudstjenesten. Derfor var det dybt provokerende for dem, at Jesus han valgte at gå ind til en tolder som Zakæus, at han sagde, i dag har jeg bestemt, at jeg vil gå ind i dit hus og spise sammen med dig. Ja. Det kan være lidt svært for os i dag, så lang tid efter at sætte os ind i, hvor provokerende det egentlig har været, men der har jo været så provokerende, så de endte med at slå ham ihjel. Det har virkelig været grænseoverskridende, de ting han gjorde ved at invitere tolderne med. Ja, det har det været, fordi skellet var så skarpt, som det var. Og fordi man kan sige, at opfattelsen var det, vi vil kalde for sort-hvid. Der var dem på den rigtige side, og dem på den forkerte side. Og fariæserne, de så ikke sig selv som, jo helt sikkert kunne de godt se, at de gjorde nogle fejldisponeringer indimellem. Og derfor havde de jo også brug for at give et syndoffer i templet indimellem. Men som hovedregel, så anså de sig selv for at være mænd af ære, der levede Gud nær. Og derfor var det dybt provokerende, at Jesus ville have med dem, som havde valgt et andet liv, som bevidst havde valgt et andet liv. Fordi det var jo fuldt bevidst, at tolderen havde givet sig i romernes tjeneste. Og det var også fuldt bevidst, at han overtrådte budet om ikke at stjæle fra andre. Så derfor, så kan man sige, at det er så menneskeligt det her, at når der er nogle mennesker, som afviger, og som endda måske er så bevidst om at gøre det, og gøre det for egen vinding, at man skubber dem ud. Og det har man jo også set op igennem kirkens historie, at der har været fariæsere, ikke helt på samme måde, men alligevel nogen, der har været på samme måde, som man mente, de var de rigtige, og så var der nogen, der var de forkerte, og som blev skubbet ud, dem med de åbenbare synder, som man ikke mente var en del af fællesskabet, som man mente havde valgt noget andet. Og det gør Jesus jo klart op med, fordi han siger, jamen, der er ingen forskel på os. Vi er alle lige over for Gud. Vi har alle brug for tilgivelsen. Vi har alle brug for nåden. Og om vi er fariæsere, eller om vi er toldere, om vi er præster, eller om vi er almindelige mennesker, jamen, vi er alle et i det, at som udgangspunkt har vi brug for Guds nåde og barmhjertighed, brug for at blive inviteret ind i fællesskabet. Men det er nok også provokerende i vore dage for mange at høre det, at man alle sammen har brug for nåden, at man ingenting selv kan gøre, uanset om man nu er fariæser eller tolder. Jamen det er jo en provokerende tanke, og måske er det også derfor, at der er nogle af de andre religioner, som har vind i sejlene, hvor at man kan gøre noget for at blive frelst, hvor der er en stige, man kan bevæge sig op af, og der er nogle kontante ting, som man kan gøre, for eksempel inden for islam med almisse, med bøn, med ramadanen, man overholder med pilgrimsrejse til Mekka, og i nogle af de andre religioner, der er nogle kontante ting, man kan gøre. Hvorimod i kristendommen, der er troen en gave, som vi får skænket gennem ordet og Helligånden, nåden og tilgivelsen af gaver, som Gud rækker os, uden vi skal give noget til gengæld.
Det er provokerende for den menneskelige tanke. Det er noget, jeg har svært ved at gribe om med min fornuft. Men samtidig så er det en meget, meget stor gave, som man kun kan blive mere og mere taknemmelig over, når man ser, hvor stor den er, og man ser, hvilken kærlighed fra Guds side, der ligger bag, at han har været villig til at ofre det bedste, han havde, for at vi kunne få del i det. Gud udtænkte ikke en plan, der indebar, at vi skulle gøre en hel masse. Han udtænkte en plan, som kom til at koste ham, hans søn, for at vi kunne få del i hans gaver. Vi hører også om omvendelse i dag. Hvad kan vi gøre? Giver det mening i dag at tale om omvendelse? Omvendelse, det har været et begreb, som der har været, kan man sige, mange myter forbundet med. At man ud fra vækkelsesbevægelserne fra 100 eller 150 år siden anså omvendelsen for en personlig og meget spirituel oplevelse, som man skulle have, og man skulle kunne sætte dag og klokkeslæt på, hvornår det var sket, og henvise til det. Omvendelse i Bibelen, det vil sige, at man ændrer retning for sit liv. At man beslutter sig for, at det skal være noget andet, end det er i dag. Og Luther, han taler om, ikke bare om én omvendelse, som man kan stedfæste på en bestemt dag, men han taler om den daglige omvendelse. At vi hver eneste dag har brug for at blive nyorienteret. For sandheden om os, det er jo, at der er noget inde i os, der bevæger os væk fra Gud, væk fra hans kærlighed og tilgivelse. Der er noget i os, der vil selv. Vi vil selv kunne gøre tingene, som vi var inde på før. Og vi vil være herre i vores eget liv. Og derfor så har vi brug for at blive sat ind på sporet og den daglige omvendelse, som Luther taler om. Så det er noget, man aldrig bliver færdig med? Man bliver aldrig helt omvendt, men det er en stadig bevægelse? Det er en stadig bevægelse, ja. Og det er klart, at det med omvendelsen, det har måske haft en tendens til at glide ud af kirkens forkyndelse, fordi der har været så mange myter forbundet med det. Og det tror jeg, det er et begreb, at vi skal til at genopdage. Fordi der er en sandhed i Luthers ord om, at vi har brug for hele tiden at ændre vores liv. Vi hele tiden har brug for at blive konfronteret med evangeliets ord om Guds radikale kærlighed til os, og hvordan den skal virke i vores liv. Og derfor så er det en vigtig pointe at få med. Tak skal du have, fordi vi fik sat lidt lys over de svære begreber som omvendelse og de andre ting, og fariæserne og tolderne. Tak til dig, Niels Iver. I næste uge er vi tilbage med afsnit 4 i Præstens værksted, hvor Niels Iver Juhl i Farsø vil fortælle os om teksten til 4. søndag efter trinitatis. Tak for i dag.